Og vi er i Hej Moonlight. og velkommen. Jeg spiller sammen med Cookie, og jeg aner ikke, hvad det er, vi skal bygge. Nå, nå, jeg må ikke nævnes. Okay, fuck dig. og Kevin mister... Nej, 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 bare klem det. Det er lige meget. Du har så op i følelser. Tid stille, hvad skal vi bygge? En hammer. Hammer. Det er sgu da, det er et problem, kammerat. Det er en pik. Jamen, det kan jo også godt bygges ved. Tak for detaljen, Kasper. Velbekomme. Eller en af deler. Jeg ved ikke, hvad jeg skal bygge! Jeg er tilbage. Okay, vi har 21 sekunder. Det var godt timer. Min hammer er grim! Ja, så har du ikke set min, Kasper. Jeg kom til at bygge min ud af... Min hammer er... Nej, jeg vil ikke kigge på den. Jeg vil ikke kigge på den. Ja, det er nok til. Kasper, bare rolig i andres nu. Jeg vil give min et to til. Nej, jeg mangler en ting! Hvordan voter man? Du får nogle blocks. Kan du se dem? Nå, og den gule legendary, den lille er epic, og den grønne er ok, og den mørkegrønne er good. Den, og nej, den, de gik sgu da for hurtigt, det der. What the fuck er det der? Den lyserøde er poop. Hvordan stiller man dem så? To sekunder, den lyserøde er poop, og den mørkerøde er super poop. Jamen, hvordan trykker man bare på? Højreklik. Høj. Hvad fanden er det? Den har, hvad fuck er hammeren? Poop. Det der hammeren! Men altså, kunne I godt lide min? Jeg var meget frisk med den, synes jeg. Hvad er det der? Et hammerhoved. Det er sådan noget okay. Det der er ikke en hammer! Det er en bil! Jamen, eller en gris. En sort gris. Ja, lige præcis. En bil på en stav. Ja, giver den. Fuck? En T! Okay, fuck er det der? Det er T! Superfood. Jeg giver den legendary! Det er superfood, der. Fuck dig. Hey, flot T! Det der! Det er legendary! Står der navne med hvem man kigger på, eller hvad? Ja. Okay. De popper op i starten, og står det også ude i højre side. Ja, min! Legendary! Jeg synes, den får en pooper! Kasper? Legendary! Poop? Hvad er det der? Superpoop! Jeg prøvede at lave... Kevin? Hvad? Okay, den får OK, fordi den får ham med det der. Jeg giver også en okay. Altså, jeg kaster ikke af din superpoop. Fuck, hvorfor giver du mig en superpoop, din fucking svin, mand? Det er lige virkelig en armor sucks. Og okay, det her ser faktisk godt ud. Good, vil jeg give den. Nå, det er en hånd, okay. Oh, fuck, jeg nåede ikke lige den legendary. Ja, okay. Epic. Okay. Tor. Okay, det kan være, at det bliver lidt bedre næste gang. What the fuck? Okay, Kasper, en der var så værre end din, eller? Ja, okay. Den her der. Ej, jeg synes, den er okay. Den her. Ej, du mener, kan du ikke. Hvad er det? Kasper, tredjepladsen! Min kamp var taget nummer 2! Kom du på en anden plads? Ja, han gjorde så. Jeg er ikke klar. Han kom i hvert fald på tredje. Okay, og du tager en til? Ja.
Nej, Pac-Man. Pac-Man. Jeg laver pixel art, tror jeg. Wow. Bum. Jo, Brian. Okay, det, jeg tror faktisk, at det her, det bliver noget lort. Altså, nu er det jo også lorte tema, kan man sige. Åh, 15 sekunder! Hvorfor var der ikke nogen, der sagde noget? Because you didn't deserve it! Dang! I am happy! Nej, det er simpelthen ikke. Det er simpelthen så elendigt. Jeg er stolt af min egen. Nå, hvad har vi her? Nej! Okay. En af os var grimmere end min. Jeg synes, den er god. Den er god, fordi det kan man da se, hvad det er. Det er ikke så langt til at lave. Det er... Okay, det er god. Den får... Den får Legendaries. Jeg har givet 2 Legendaries. Jeg synes, den er epic. Nej, jeg kan kun ikke... Min er lort. Hvad er det her? Hvad? Legendary! Det skulle forestille mig Pac-Man. What the fuck? Du prøvede at lave spørgsmål. What is this? Oh my god. Legendary! Ja. Hvorfor er jeg ikke epic eller legendary? I pt. Jeg har kun givet legendaries, du. Ja, for meget, meget stor 15. Ja, det er for os legendaries. Det er god. Jeg er stolt. Ja. Godt i din. Ej, så skulle jeg give poop. Poop. Vel. Fuck you, Kasper. Jeg gav dig. Det er da også, det er også fed. Oh, det var sådan, jeg ville lave den. Pis. Den er faktisk god. Den er rigtig god. Legendary, fordi det var sådan, jeg ville have lavet den. Min skiller sig fuldstændig ud for alle andre. Okay, poop. Super poop. Jamen Kasper, jeg må sige, at din den var sådan lidt... Den lignede ikke rigtig Pac-Man. Nej, det ved jeg. Epic. Good. Men det ved jeg til næste gang. Jo sørger du at tage den chancen på, at I vinder. Jeg bliver overrasket, hvis jeg overhovedet kommer på Er min ikke bare pæn? Den er okay. Prøv lige at sige, den er super. Prøv til alle dem, som jeg har set, så er den super poo. Det ligner en rumfly. Det er en urskam. Mip. Jo, kæft, mand. Oh, shit. Ja, er det okay. Det samme? No. Nå, okay. Jeg kom på 5. plads. 5. Ja. Kom du som nummer 15? 5. Nå, nummer 5. Eller hvad? Ja. Okay, jeg kom nummer 10. Igen. Det var sjovt. Nej, det er lort. Simpson! Kasper, du er creative. Du behøver ikke bruge de blocks, som du har. Hvad? Du er creative. Du behøver ikke bruge de blocks, som du har. Kan jeg bruge alle de blokke, jeg vil? Ja. Det kan jeg da ikke kun kunne bruge... Nej, du kan godt bruge andre. Jeg undrer mig over, for det var, at du ville bruge dig. Hvordan gør man det? Det er okay.
jeg havde ingen idé om, hvad... Det kommer I til at se, når I ser den, ikke? Okay, fint. Det er noget, jeg laver. What? Kasper, hvad skal det? What the fuck, Kasper? Det skulle... Oh shit, den er god, den der. Ja, siger okay. Men kan du se, hvad det er? What? Jeg vidste ikke, hvad jeg skulle lave. Hvad er det her? Superpoo. Jeg ved ikke, hvad det er. Og jeg troede, min var dårlig. Okay, den er god, den der. Det er sofaen. Legendary. Ah, okay, epic. Hvad synes I så om min? Er det din, den her? Nej, det var den, der var lige før. Var det din? Vel, jeg vil give den normalt en super poop, men jeg synes, den hvide baggrund virkelig, virkelig er god. Super poop. Ja. Altså, læg mig til at lade den. What the fuck? Super poop. Men Kasper var ikke min, du skulle bygge en pik. Kom nu, gutter! Jo, det skulle så være en pik, men så synes jeg, at den er lidt mere klunken for Simpson. Jeg magte ikke engang... Jeg magte ikke engang... Jeg magte ikke at vågne her. Okay. Den er okay. Den er okay. Jeg vågner ikke mere. Det magte jeg ikke. Bare... Det er min. Er det din, den der? Ja. Okay, den er god. Ja. Tak. Men kan du se, hvad det er? Lige ham, det bare... Var det det? Eller? Ej, var lige den her. Var det ikke fattig med at lave Pac-Man? Jo, det er heller ikke Pac-Man, det er Simpson. På hvad for en vinkel? Det er forkert. Jeg vandt! Tag den, bitches! Jeg kom til nummer 7. Ej, hvor dejligt. Nå, jeg vandt.